Smågmal. Et land med det trækkendigt flag. Indien. Jeg tror, du skal prøve at læse alle spørgsmålene, så kan vi gætte til sidst. Okay. Ja. Og et land, hvor Buddha blev født. Buddha blev født? Ja. Hvor hvad? Buddha, det er også en tro. Det er Buddhismen. Ja, blev født. Ja, jeg tror det er Kina. Japan. Så må du prøve at spørge Kim. Så skal han sige ja eller nej. Ej, jeg tror altså ikke, det er det, han Har I en idé? Jeg har en statue, der hvorfor det er hos dig. Ja. Makedonien. You're wrong. Det er forkert. Ja. Et trekantet flag. Buddha blev født. Et land med Mount Everest. Hvad? Mount Everest. Det er det højeste bjerg i verden. Du må ikke sige det, hvis du må ikke sige det. Der er flere spørgsmål, hvis du har en idé. Og et land med 90. 90 hindu. 90% hinduer. Og et land med 27 millioner mennesker. Og et land mellem India og Kina. Indien og Kina. Så det er et lille land mellem India og Kina. Med Buddha's birthplace. Med Mount Everest. Hvad er det? Og 27 millioner mennesker. Japan.